Hej, jeg hedder Søren Espersen og er direktør for kommunikation og HR. Velkommen til Sampension. Vi er Danmarks tredje største pensionsselskab og bor i de her skønne omgivelser i Tuborghavn. Vi er rigtig travlt og søger nye kolleger. Om lidt vil jeg vise dig rundt i huset. Sampension, goddag. Men først skal du møde chefen og et par af dine kolleger, hvis jobbet bliver dit. Jeg søger en pensionsrådgiver, som brænder for at levere den perfekte kunderådgivning i et fagligt stærkt miljø, og hvor tingene går rigtig stærkt. Du trives med at arbejde på tværs af organisationen, og du er faktisk også vant til at tage et ansvar. Som leder stiller jeg store krav, men jeg kan godt garantere dig, at her i vores virksomhed, så har man altså mulighed for at udvikle sig både personligt som fagligt. Lyder det som noget for dig? Så kom med her og mød et par af dine måske kommende nye kollegaer. Hej, jeg hedder Camilla. Jeg er pensionsrådgiver og har været ansat i 15 år. Jeg er rigtig glad for at være her, fordi jeg har en masse dejlige kollegaer, og fordi jeg får god faglig udfordring. Hej, jeg hedder Ole. Jeg er chefrådgiver i kunderådgivningsafdelingen. Jeg startede som elev i Sampension for snart 18 år siden, og jeg er rigtig glad for at være her, netop fordi man har fået mulighed for at udvikle sig som medarbejder. Udover dine gode kolleger, har vi en lækker personalerestaurant med bæredygtig mad. Her får du også husets bedste kaffe, og så har vi et motionsrum, hvor du kan få rørt dig. Hos os får du mulighed for at folde din faglighed og dine personlige talenter ud på en arbejdsplads med høj arbejdsglæde og fokus på at skabe resultater til fordel for kunderne. I Sampension investerer vi 300 milliarder for vores kunder, som jo også er vores ejere. Og når vi gør det, er det helt afgørende, at vi opnår meget høje afkast, som kan forøge pensionsdepoterne og som kan forsøde pensionstilværelsen. Men det er også afgørende, at vi investerer ansvarligt og etisk korrekt, således at påvirkningen på omgivelserne er noget, vi altid vil kunne forsvare. Og det gælder uanset, om det er ude i den store verden, eller om det er her i Københavnsområdet. Jeg håber, du har fået et godt indtryk af Sampension som arbejdsplads, og endnu vigtigere, få lyst til at søge stillingen. Skriv til os og bliv del af Danmarks bedste pensionsselskab.